Så står vi her med Per. Ja. Og vi er illustrøren i dag. Det er vi jo. Hvad skal der ske? Vi trodser vejret. Vi trodser vejret. Så fortæl lidt om, hvad der skal ske. Jamen, der er jo noget med... Bare lige kort. Ja, bare lige kort. Bare kort. Altså, hvis jeg kan komme igennem, så kan det også komme. Så kan en kat også godt komme. Det er helt rigtigt.